Nej. Det må I spise den, vel? Nej, det gør den altså. Den er dum, ikke også? Jo. Den anden, der spiser den er dum. Det er jo den smad, Emil, jo. Og så dør den jo af sult, hvis ikke den spiser noget mad. Men det var ærgerligt, at vi var en af vores duer, den skulle spise. Det synes jeg var ærgerligt, og den skulle også lige spise noget i vores have. Også lige lidt ærgerligt. Nej. Og hvor blomsterne? De er kommet op endnu. Hvor ligger der mange cigaretskår derovre. Au, det stikker mig. Kan den stikke?